står her sammen med Wendy, hende kender I jo godt. Og så er der Natasha herovre, hun er kommet i 14 dages træning i dag. De har helt nøjagtigt samme alder, Natasha og Wendy. Det har de, fordi at, de har samme mor og far, og sådan set blev født på samme tidspunkt. Så de er kuldsøskende. Man kan sige, at det der ligger i det her, det er jo, at de er 8,5 måneder gammel. Det er de begge to. Og I kan godt se forskellen på den opførsel, der egentlig er her med Wendy og så Natasha, der render rundt. Og det er jo selvfølgelig også hende, der er i træning. Altså, Natasha. Men, så man kan sige, at Wendy er jo længere fremme inde i hovedet, altså end de 8,5 måneder, fordi at vi selvfølgelig har trænet hende omkring alle de her ting. Og det, jeg gerne vil have, det er det kopierende effekt. Og altså den kopierende effekt, at det er, at Natasha faktisk begynder at gøre nogle af de samme ting. Og det er allerede den første dag, det her jo. Og hun er bare løs. Plejer vi ikke at gøre, men det kan jeg godt med hende. Og det kunne jeg mærke og vurdere, at det kunne hun godt. Men jeg vil have den kopierende effekt. Prøv at se, hvad hun gør nu. Nu kigger hun efter et eller andet. Og jeg fortæller bare Wendy hernede, at hun skal blive. Wendy, bliv. Sådan så det er, at hun ikke hopper på den der mere rende efter. Du kan godt se, at hun vil ikke rende ned. Det er derfor, hun dukker hovedet en gang imellem Wendy der. Og hun holder jo selvfølgelig øje med hende med ørerne. Altså sådan, hvor er du henne? Og jeg står og belønner Wendy for det her. Og jeg vil gerne have, at Natasha finder ud af, at være sammen med en anden hund, er ikke nødvendigvis med fuld knald på. Der skal også være ro på. Og vi skal have den her, hey, nu tager vi det roligt. Ikke? Så... Men hun har jo ikke været fri på den måde, så man kan jo heller ikke forklare hende, at wow, nu har jeg den. Hvordan skal jeg håndtere det? Og hun ser nogle biler, jeg tror det er nogle biler op på vejen, hun kan se deroppe. Ikke? Hvad er det nu, det er? Og vi gør det jo til ingenting, skal jeg lige hilse dig og sige. Men nu går jeg en tur med dem. Kom. Og så går hun jo med, Natasha. Hun går ikke på nogen måde lige så pænt. Selvfølgelig går hun ikke der. Men det kommer hun til på den lange bane. Der er jo 14 gode dage jo. I se, nu stoppede jeg her sammen med kameraet. Og det opdager Wendy lige om lidt, fordi hun kan høre, at jeg taler. Så siger hun, at jeg kommer lige tilbage. Og det gjorde Natasha også, men der var forskel på tempoet, hvordan de kom tilbage. Den ene med fuld knald på, og den anden egentlig bare, det kender jeg godt det her, jeg lunder bare lige så stille og roligt, så er det det. Og Natasha, hun bliver sådan lidt voldsom, kan I se det, i lejen. Og Wendy, hun trækker sig. Altså siger han, det gider jeg ikke det der. Det er jo ikke fordi hun ikke kan og må lege på den gode, hyggelige, sjove måde. For det ser jo sjovt ud, som om Natasha har det sjovt. Det har hun også. Men på den lange bane er der bare masser og masser af hunde, der ikke gider det der. Det er jo egentlig at gå for langt, det Natasha gør. Altså kan man sige. Ikke? Altså hun træder over stregen, og hun skal lære ved at jeg gider ikke at lege med dig, altså Wendy gider ikke at lege med hende, så længe hun er op i det gear. Vi kan godt lege, men du skal skrue gearet ned, og det er kun hunden, der kan lære andre hunde at gøre det på den måde. Nu er Wendy så langt inde i sit hoved, sådan så det er, at hun er under træning stadigvæk selvfølgelig, Wendy, men du kan se, nu kommer hun rendende der, og hun dukker sig egentlig og siger, det tempo der gider jeg ikke at lege i. Der skal være mere ro på, hvis jeg skal lege med dig. Ellers så går jeg væk eller ligger stille. Og hun kan jo selvfølgelig ikke rende fra hende, som hun forsøger at gøre nu, vel? Så kan jeg bare kalde på hende. Så kommer de herhen. Wendy, kom! Prøv at se, hvordan hun prøver at afvise hende hele tiden. Det er derfor, hun ikke render herhen. Altså render her, fordi så ved hun godt, så render hun efter hende hele tiden. Hun vil gerne helst bare stå stille og være så,
Altså være så gennemsigtig som muligt, kan man sige. Ikke? Jeg ved ikke, om man kan se det, at du skal zoome lidt på det. Det er det, ja. Hun vil gerne være gennemsigtig, ikke? Og lade være at bevæge sig for meget. Så det her skal tages i små doser, og I kan godt se, at den ene hund skal lære den anden at ro på, det er det, ellers så gider jeg ikke være sammen med dig. Og det er sådan, det er. Så det er bare læringen i det her, lige så stille og roligt. Så,